Thank you.
course, yes. Yeah.
København, planmæssig afgang på til klokken 17.06 fra spor 4, om et øjeblik Lyntoget til København, planmæssig afgang klokken 17.06 fra spor 4, om et øjeblik. Der går intercitytoget til København Østerport fra spor 3, planmæssig afgang 17.14. Intercitytoget til København Østerport fra spor 3, planmæssig afgang klokken 17.14. Thank you.
Now,
Rapid Air 2 0.